I denne video vil jeg vise, hvordan man laver et tennisspil i Scratch ved hjælp af Steppers Improvement. Først så starter vi med Refinement, og jeg vil gerne lave min kat om til en bold, som skal bare flyve rundt og ramme kanterne på mit spil. Så jeg klikker på katten, så den er valgt. Den kalder jeg for bold. Går under udtryk, så sletter jeg den ene, og så redigerer den anden. Så trykker jeg ryd, for at der ikke er nogen kat, der er tegnet. Så klikker jeg på cirklen, og så tegner jeg en cirkel. Normalt vil jeg tegne en ellipse, men hvis jeg trykker shift ned, så bliver det lavet om til en cirkel. Den skal ikke være så stor. Sådan der. Og den skal være hvid ind i. Sådan. Og så bestemmer jeg en centrum. Og det er fordi, hvis jeg sætter centrum til at være herude, og jeg så roterer min kugle, så vil den rotere rundt om det her punkt, så den vil flytte sig rundt om, i stedet for at rotere om sig selv. Nu trykker jeg OK. Og så har jeg lavet min kugle. Så går jeg under Scripts, fordi nu vil jeg gerne lave en programmeringskode. Så går jeg under Styring. Når jeg klikker på det grønne flag, det vil sige min start, så skal der ske følgende. For evigt. Og så kan jeg så sige bevægelse. Gå 10 trin. Så vil den gå 10 trin for evigt og blive ved med at gøre det. Så når jeg trykker på den, så kan vi se, så flytter den sig, indtil den rammer kanten. Vil jeg gerne have, at den skal flytte, når den rammer kanten, den skal så flyve væk, så kan jeg sige hop tilbage ved kanten. Så kan jeg trykke på grøn pil, og så kan vi se, at den flyver frem og tilbage, hver gang den rammer en kant. Det er jo meget smart. Så kan det være, at i stedet for, fordi hver gang jeg starter, så vil den starte fra det sted, den er slut. Så hvis jeg gerne vil have, at den altid skal starte fra midten, så kan jeg sige, gå til x og y, 0 og 0. Og hvis jeg kører med musen herude på skærmen, så kan jeg se koordinaterne for x-aksen og y-aksen. X-aksen det er den vandrette, og y-aksen det er den lodrette. At den ændrer sig. Og 0,0 det er i midten. Så hver gang jeg trykker på den grønne pil, så vil den starte i midten. Det eneste, der er ulempen, det er, at den altid kun kører vandret. Så hvis jeg gerne vil have, at den skal starte i en tilfældig retning, så kan jeg sige bevægelse, peg i retning. Og der kan jeg så vælge, hvilken retning den skal pege. Og der kan jeg så vælge tilfældigt mellem. Og der bliver det så 1 og 360 grader. Og det er fordi 360 grader er 0 grader. Så 0 op til 300, fra 1 op til 360. Og der vælger jeg kun hele tal. Så hver gang jeg starter den, så vil den flyve i en tilfældig retning, som I kan se her. Jeg kan extende mit program ved at sige, at når den så rammer en af kanterne ude i siden, så bliver der scoret et mål. Det jeg så gør, det er, at jeg kører en vis kommando i min for evig lykke. Og så siger jeg så under operatør lige med bevægelse. Hvis x-position, det vil sige der på x-aksen, kommer under det er minus 225. Sådan der. Så laver jeg en lige test, fordi jeg ser, om den virker. Så skal den sige mål i 2 sekunder. Jeg må gerne bruge O i det her tilfælde, fordi den siger bare teksten. Men skal jeg lave navne eller andet, så må jeg ikke bruge A, Ø, Å. Jeg må ikke bruge punktummer, skråstreger, slashes, fordi at, det kan skabe problemer i min kode. Nu tester vi den lige. Og jeg har lavet begået en fejl, for jeg sætter til at være lige med minus 225. Jeg højreklikker på mit lige med, så skal jeg vælge mindre end. Hvis jeg højreklikker igen, kan jeg vælge en af de andre. Så hvis den er mindre end minus 225, så burde den reagere. Nå. Mål, så det virker. Derefter, så vil jeg gerne have at den også skal reagere over i højre side. Så jeg højreklikker, mangfoldiggør, nedunder, og hvis den højreklikker på min mindre end tegnet, og vælger større end, og så skriver jeg 225, det er nemlig, vi kan se på koordinatet, det er herover, så skal den også sige mål. Tester vi lige. Mål. Så det virker. Men efter et mål vil jeg gerne have, at den skal starte fra midten igen.
Så det jeg kommer til at gøre, det er, at jeg indsætter en variabel. En variabel, det er en tilstand, som det kan ændres i. For eksempel, det kan være vådt, det kan være tørt, det kan være 3 cm langt, 5 cm langt. Det er en egenskab, man kan tilføje et objekt. Så laver jeg en ny variabel. Jeg kalder den for spillets status. Og når vi starter spillet, så skal den sættes til i gang. Og så laver jeg en hvis sætning. Hvis, og så sætter jeg en lighedstegn ind, så sætter man variabel spillet status er lige med i gang, så skal den køre hele koden her. Men efter den er kommet i mål, så sætter vi spillet status til mål, og nu bruger jeg 2 A'er. Jeg tror faktisk, jeg vil fjerne de der, hvad den siger mål i 2 sekunder. Det vil sige, at spillet stopper, eller rettere, den kører, så længe spillets status er i gang. Så snart der bliver mål, så vil den her ikke blive kørt længere, så kører evighedslykken, men hopper den her alt, hvad der er inde i hvis-sætningen over. Det vil sige, at jeg er nødt til at indsætte en ny hvis. Faktisk i stedet for mål, så sætter jeg den på genstart. Hvis, og så tager jeg en operatør, lighedstegn, spillet status hedder genstart, så vil den starte at blive sat til at være 0,0, og så vil den starte i en tilfældig retning igen. Det vil sige, at den starter forfra. Fordi den starter med at være i gang, og så vil den så starte fra spillet herover. Så hvis jeg starter spillet, så vil den køre. Det er ikke hensigtsmæssigt, men hvis jeg skriver genstart her, så vil den starte med at sætte den i centrum, og så vil den sætte spillet status til at være i gang. Sådan der. Så den starter med at genstarte, så det vil sige, når den så starter min for evigt lykke, så starter den spillet status, hvis den er genstart, det er den, så sætter den, giver en tilfældig retning, sætter den i midten, og sætter spillet i gang. Hvis spillet er i gang, så vil den køre indtil den rammer et mål, og så vil den så starte forfra. Jeg vil indsætte vent et sekund, her og her, og det gør jeg for, at når den så rammer målet, så venter den et sekund, før den starter forfra. Nu tester vi lige spillet. Så rammer den, og så starter den forfra efter et sekund. Og vi kan se, hvad spillets status er. Vi kan ikke se den ændre sig, fordi det går så hurtigt, at så snart den siger genstart, så bliver den lavet om til en gang. Men hvis jeg havde valgt at lægge min vent et sekund efter min genstart, at den bliver lavet om, så vil vi kunne se det. Genstart 1. Genstart. Smart. Nu har vi så lavet spillets, altså bolden der kan flyve, og der kan blive scoret mål. Så vil vi gerne have værdierne på målene. Så jeg skriver venstre og point, og jeg laver en, der hedder højre point. Så slukker jeg for spillets status. Jeg kan dobbeltklikke på mine visninger her. Så kan jeg nemlig ændre den her. Jeg kan dobbeltklikke igen, og jeg får kun værdi. Og det kan jeg så sætte op i hver sit hjørne. Og så kan jeg så sætte den til, at når spillet starter, sådan der, så højre point sættes til 0, og venstre point sættes til 0. Derefter, når der bliver scoret mål, så ændrer jeg, det er så i min venstre side, så skal højre point stige med 1, og hvis der bliver scoret i højre side, så skal venstre point ændres med 1. Hvis jeg sætter den til, vil gerne have den til at falde, så skulle jeg sætte den til at være -1, men det er ikke interessant lige nu. Så kører vi den, og så kommer der til at være mål. Så nu virker den pointene. Nu udvider vi den endnu en gang, fordi jeg vil gerne have nogle spillere med. Så jeg tager og maler en ny spiller. Det kan jeg gøre her. Og det skal være en. Vi gør
Sådan der. Og maler en hvid ind i. Så skal vi lige på centrum. Den er god nok. OK. Så har vi i hvert fald en spiller. Den kalder jeg for højre spiller. Jeg prøver også at bruge mellemrum, så jeg bruger underscore. Og så kan jeg så gå tilbage på min bold. Og så kan jeg så sige, at hvis den rammer, når den endelig bevæger sig, det skal under være spillestatus i gang. Hvis, og så går jeg en sansning, berører højre spiller, så vil jeg gerne have, at bolden skal vende sig om. Så der kan jeg tage og sige peg i retning 90 grader. I det her tilfælde, jeg kan nemlig tage fat i bolden, og der er sådan en blå streg. Hvis I ikke kan se den, så er det fordi, jeg har klikket på en af de andre. Klik på den her, for at kunne vise. Og så kan I så dreje bolden rundt. Og så kan I se nemlig, hvilken retning den skal pege. Og jeg kan se, at hvis den skal pege mod venstre, så den vej den skal løbe, så skal den være på minus 90 grader. Så sætter den til at være minus 90. Sådan der. Så hver gang den rammer min pind, min spiller, så vil den flyve mod venstre. Den anden ting, jeg vil gøre, det er, at jeg vil gå til min spiller, og så vil jeg så lave en styring på den. Når jeg klikker på det, tager pil opad, og når jeg klikker på pil nedad, så skal den bevæge sig. Ændre Y med 10, når den skal bevæge sig opad, fordi I kan se på mine Y-koordinater, når jeg bevæger mig op, min pil opad, så stiger den. Så når jeg så trykker på pil nedad, så skal den falde. Så siger jeg ændre Y med minus 10. Sådan der. Så nu hvis jeg trykker på pilen op og pilen ned, så kan jeg bevæge min spiller. Så trykker jeg på spil. Og så kan jeg se, at det kommer ikke i mål, når den rammer spilleren. Eneste der er ulempe, er, at hver gang den rammer min spiller, så flyver den, direkte mod den anden. Så jeg vil gerne have noget tilfældighed over det. Så jeg går tilbage til min bold. Og i stedet for at den siger minus 90 grader, så kan jeg få den til at dreje i 45 graders vinkel. Så i stedet for minus 90, så kan jeg sige, at den skal dreje et sted mellem minus 45 og minus 135. Og det er fordi, at minus 90 plus 45, jeg kan også vise det på den måde. Jeg kan lægge værdier sammen, så jeg kan skrive 90. Og jeg kan så trække 45 fra, for der plus minus, det giver minus 45, eller jeg kan lægge 45 til. Det vil sige, at jeg har 90, var det ikke minus? Jo, det var minus 90. Minus 90 minus 45, det giver minus 100. Jeg skal lige skrive ordentligt her. Minus 90 plus minus 45, det giver minus 135. Så det kan rykke sig fra minus 135 til minus 90 plus 45, det giver minus 45. Så jeg kan rykke sig mellem minus 135 og minus 45. Men jeg kan også skrive det på den her måde. Det gør ikke noget. Så prøver vi igen. Og så kan vi se, at hver gang den rammer min spiller, så flyver den tilbage. Jeg kan se, at nogle gange opstår der en fejl, at bolden kan ramme kanten, inden den kommer forbi de minus 125. Det betyder, at jeg skal ændre, eller at det vender om, inden at der bliver scoret mål. Så jeg sætter den her til minus 220, og den anden sætter jeg til 220. Det burde i hvert fald være fornuftigt. Sådan der. Derefter, så kan jeg tage mine højre spillere, og jeg kan mangfoldiggøre den. Så jeg laver en venstre spiller. Så jeg udvider den endnu en gang, og jeg flytter min venstre spiller til at være herover. Så går jeg ind under min scripts på min venstre spiller. Jeg bytter lige om på dem, så vi har venstre i venstre og højre i højre.
Og så vil jeg gerne have, i stedet for at den skal styres med piltasterne, så skal den styres med A og Z. Sådan der. Så når jeg så starter spillet, så kan jeg styre den med... vi har det problem lige nu, at når den så rammer vores spiller, eller det gør den så ikke, jeg skal have lavet endnu en vis sætning. Så jeg mangfoldiggør den, at når den så berører vores venstre spiller, så skal den sige 90 grader, fordi når jeg holder den over et til højre, så siger den 90 plus minus 45 grader, så den bliver skudt inden for den her retning. Nu prøver vi lige. Og så har vi et spil, der fungerer. Jeg nåede den ikke. Så har vi lavet med spillerne. Derefter så kan jeg så udvide ved at lave det noget grafik hertil. For eksempel vil jeg gerne lave baggrundsspillet om, så jeg kan klikke på min scene. Og her kan jeg gå ind under min baggrund. Og jeg kan redigere den, og jeg kan lave nye og andet. Men nu redigerer jeg den her. Og så tager jeg og maler den orange. Jeg vil gerne have, at det skal være en orange fodboldbane. Og så vil jeg gerne have en med hvide striber. Nu har man kan tegne sin bane her. På den her måde. Nu skal jeg huske, hvordan en tennisbane ser ud. Den har... Nu skal jeg lige være lidt forsigtigt. Jeg kan trykke på Ctrl Z for at fortryde, eller jeg kan klikke på knappen. Hvis jeg har... Ja. Sådan der. Der skal vi så være en streg i midten. Og så skal der også være en streg. Sådan der. Den er så lidt ikke helt i midten. Ja, det er sådan cirka. Og så trykker jeg OK. Og jeg kunne også have lavet flere baggrunde. Så jeg kunne have kopieret den. Og jeg kunne have lavet en med grøn, hvis det skal være. Ups. For på den måde, så kan jeg skifte mellem min baggrund og lave forskellige baner. For eksempel, når jeg klikker på start, så skal den gå ind på udseende og skifte til baggrund 1. Og det var så en orange. Så hver gang jeg klikker på den, så vil den starte i en orange bane. Sådan der. Og så kan jeg for eksempel udvide med mine spillere. Jeg går ind på min venstre spiller. Under udtryk, så kan jeg så male en ny. Lave bare en hurtig tegning. Lille testingmand. Sådan der. Jeg glemte lige at se, hvor centrummet var på den. I mit tilfælde vil jeg gerne sætte centrum imellem benene. Sådan. Så kopierer jeg den. Trykker Edit. Så sletter jeg lige sådan der armene. Rykker lige spilleren lidt frem. Så vi har en spiller, som, og det er stadig samme placering for centrum, så jeg kan skyde til bolden. Og kan være, jeg lige skal male den ind i midten her. Fordi når jeg så kører spil, så skal jeg lige have lavet den her. Den skal hedde klar. Og så skal vi have en, der hedder skyder. Så skal spilleren være klar, og så kan jeg spilleren skyde. Så når vi starter spillet, styring, når du klikker på den grønne, så skal udseendet være skift til klar. Men når vi så rammer bolden, så skal den så ændre sig. Problemet er, at hvis bolden bliver beregnet før spilleren gør med berøring, så kan jeg ikke sige, at spilleren skal sanse efter bolden, fordi snart bolden berører spilleren, så siger den bolden, at den skal flyve væk, og dermed når spilleren ikke når at sanse bolden. Så det jeg kan gøre, jeg kan gå ind under bold, og så kan jeg så, når den så rammer en spiller, det vil sige min berører venstre spiller, så kan jeg gå ind under styring og sige send til alle. Det vil sige, sådan en besked.
en usynlig besked for spilleren, men inde i computeren kører beskeden. Og den skal så være venstre skyder. Så min venstre spiller, når han hører... det var ikke den. Når jeg modtager venstre skyder, det vil sige beskeden, når den hører beskeden, så skal den ændre sit udseende, skifte til skyder, så skal den vente et sekund, og bagefter skifte udseendet igen til klar. Nu tester vi lige spillet, og skal vi se, at når den rammer, så bliver den skudt videre. Det er jo meget smart. Det samme kan jeg gøre med min højre spiller, men i det her tilfælde vil jeg gerne undgå at skulle tegne en ny tegning, så jeg kan fx bare slette den. Det er lidt farligt at gøre, fordi det betyder, at den også bliver slettet i mine koder. Nu højreklikker jeg på den, min venstre spiller, duplikerer den, kalder den for højre spiller, og så flytter jeg den herover. Så jeg har en venstre spiller og min højre spiller. Jeg klikkede på for at se, om det var den rigtige spiller, jeg har taget. Under min højre spiller, der redigerer jeg lige og spejlvender ham. Det kan jeg gøre her. Kigger lige, hvor centrum er henne. Den rykker jeg lige mellem benene. Sådan. Og tager den anden. Spejlvender ham. Og sætter centrum imellem benene. Sådan der. Så kan jeg gå ind under scripts, og den vil fungere stadig, for uden at trykker på A, den skal jo være pil opad, og trykker på Z skal være på pil nedad, for det var jo min højre spiller. Og så når jeg modtager ny besked, højre skyder. Nu er stadig forkert. Nå, det er fint nok. Så skal vi tilbage til bolden. Og lige nu, fordi vi har slettet vores højre spiller tidligere, så kan den ikke berøre den, fordi den er slettet. Så nu skal jeg valgte den igen. Og der skal den så sende besked, hvor den så siger højre skyder. Og så kan jeg så starte spillet. Skal lige... Det var ikke helt fair. Og så har vi lavet et lille tennisspil. Jeg kunne have udvidet grafikken yderligere. Jeg kunne have tilføjet en menu. En menu kunne have... Eller jeg kunne også tilføje nogle lydeffekter. For eksempel ved bolden, hver gang den rammer en spiller, så går jeg ind og lyde. Jeg kunne klikke, hvis den sagde miau. Jeg kan optage min egen lyd, så jeg kan give computerens mikrofon. Jeg kan også sige importer, og så vælge nogle af de lyde, der allerede findes der. Og jeg kunne for eksempel sige sådan en smack lyd, hver gang de rammer med tennissketcheren. Så vil jeg gå over til min bold. Og hver gang den skal sender en besked, så kan den også afspille lyd. Det kan gøre noget lyd, og så kan den så sige, spil lyden. Nu spiller lyden miau. Den fjerner jeg lige. Menuen kunne have gjort på følgende måde. Når den starter, så kan jeg fx sige, at den skal starte ved menu. Og så kan jeg fx sige til den udseende, at den skal skjules. Når spillet bliver i gang, så skal den vises. Faktisk så vil jeg lave en ny hvis-sætning. Ligesom vi har genstart i gang, så laver jeg en, som skjuler den, hvis spillet er i menuen. Og så sætter jeg pointene til at blive til 0. Sådan der. Og så laver jeg en lighedstegn, variabler, spillets status, ligesom jeg gjorde med spillet genstart og i gang. Og så kalder jeg den for menu. Det vil sige, når spillet kommer ind i menuen, så bliver bolden skjult. Og det samme kan vi gøre med de her andre. Vi kan faktisk lave en, der hedder, når jeg modtager ny spil start, så skal den skifte til udtryk klar og udseende vis. Når spillet
når jeg bliver trykket på start, så skal den skjules. Og det samme gør jeg for den anden spiller. Når jeg modtager spilstart, så skal den skifte til klar, og den skal vises. Ellers når jeg starter spillet, skal den skjules. Det vil sige, når jeg starter med at klikke på pilen, så forsvinder det hele, for vi har menu tilstand. Det vil sige, at vi kan ikke gøre så meget, vi kan ikke se noget. Så går jeg ind under min scene, og så kan jeg så sige baggrund. Jeg kan lave en male en ny, og jeg kunne have tegnet en tennisbane. Sådan der. Så jeg har min startscene, og den kalder jeg så for menu, baggrund, og så har jeg min baggrund 1 og baggrund 2. Det vil sige, når spillet starter, så skifter den til menu baggrund, og når den modtager spilstart, så skifter den til baggrund 1. Så skal jeg sørge for, at der kommer nogle knapper ind, så jeg maler en ny. Tager lige sådan der. Maler en rød for eksempel. Skriver en tekst ind. Start. Sådan der. Kig lige på hvor centrum er. Det er fint. Sætter vi hernede. Og når jeg så klikker på, jeg skal lige klikke på startknap. Sådan der. Når vi starter, så skal den vises. Udseende. Vis. Og når man klikker på startknap, så kan man sende en besked. Send til alle. Spil start. Og samtidig kan vi også gøre udseende og sige skjul. Det vil sige, når jeg så starter spillet, så kommer menuen frem. Hvis jeg klikker på startknappen, så starter spillet. Jeg har dog ikke fået bolden frem endnu, og det er fordi, at bolden kører under menu. Så faktisk, vi skal også ændre variabler, og det er fordi, det er en anden måde at gøre det på. Sæt variabel spil status til i gang. Så trykker jeg på start. Det var ikke helt færdigt her. Og så har vi lavet et lille spil. Og man kan selvfølgelig også have lavet grafikken i GIMP, og så importeret den. Det kan man gøre. Hvis jeg går ind på min udtryk, så kan jeg importere den herfra. Jeg kan så trykke på editer, og jeg kan importere den her. Og det bliver meget smart. Hvis jeg gerne vil gemme noget af min grafik, og åbne lidt GIMP, så kan jeg også højreklikke og sige eksporter dette udtryk. Så det er i princippet meget enkelt at arbejde med i Scratch.